herfra. Hvis chaufføren Michael ikke havde været opmærksom, så kunne en ung pige have mistet livet. Han kom nemlig kørende i sin 2,5 ton tunge varevogn, og pigen kom cyklende med meget høj musik i ørerne, da hun pludselig drejede ind foran ham. Heldigvis nåede chaufføren at bremse, og det vil altså sige, at pigen heldigvis stadigvæk er i live. Og chaufføren, det er dig, Michael Rys Petersen. Velkommen til. Okay. Efter den her oplevelse, som må have været ret rystende for dig, der gik du hjem og skrev et Facebook-opslag, som nu har altså fået en hel del opmærksomhed. Den er blevet delt, i hvert fald da jeg kiggede sidst, over 32.000 gange. Hvorfor skrev du det her opslag? Jeg skrev opslaget, fordi jeg oplevede det relativt ofte, de her ting her. Og på det tidspunkt, der havde jeg bare for nok, at jeg følte, der måtte gøres et eller andet. Og det er jo det, du prøver nu. Men hvis vi lige spoler tiden tilbage, altså hvad var det helt præcis, der skete? Hvor tæt har du været på at køre den her pige ned? Jeg har været mellem en halv til en hel meter fra hende, fra jeg ramte hendes baghjul. Hvad var det? Prøv at forklare seerne. Vi har faktisk et billede af den varevogn, du kørte. Bare lige for at sige, det er altså i hvert fald en man til. Det er altså jo en kæmpe, tung bil. Ja. Hvad var det, der skete? Jamen, jeg kom op til en skole, og den unge pige, hun kører i højre vejbane, hvor der er et køretøj inde på højre side, som dækker en tredjedel af vejbanen. Så det holder ind over fortoget. Hun holder sin bane lige ud, og skal køre forbi det der. Og i stedet for at bare køre den lige vej ud, så drejer hun så hen foran mig, og ind foran mig, min vejbane. Ser hun der overhovedet ikke? Nej. Og det er blandt andet, mener du, fordi hun har høretelefoner med høj musik i ørerne? Ja, altså selvfølgelig så kunne hun have hørt mig. Det er jeg ikke i tvivl om, fordi den larmer, og jeg var sådan set i gang med en acceleration, fordi det er lige efter et sving. Selvom det kun er de der 30-40 km/t, så kan det godt høres. Hun kigger en gang over skulderen eller noget, inden hun drejer over den anden vejbane. Så hun aner faktisk ikke, at hun var tæt på at miste livet? Hun er ikke engang i dag, ved hun det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg bremser og lige bytter bagefter, og så kører jeg på siden af hende, bytter en gang til, kigger hen over på hende, ud af sidevinduet, der var ingen. Hun hører ikke noget. Hvordan havde du det lige efter? Fordi som du siger, måske 1 meter fra at have taget et andet menneskes liv, selvom det ikke ville have været din skyld, så alligevel må det have været en ret hård oplevelse. Ja, det er det også. Jeg føler en form for afmagt, og så frustration samtidig. For den der, man måske godt selv genkender fra trafikken er, hvor man føler et eller andet sted, at de andre de ikke gør, så det man selv gerne vil have. Det var de følelser, der først og fremmest kom, og så derefter kommer det der chok, der hvor man sidder sådan lidt ryster lidt. Man ved jo godt, hvad det kunne end med, hvis jeg havde ramt det, hvis jeg havde haft lidt mere vægt på i bilen, hvis den var en lastbil, så havde der ikke været noget chance for at kunne stoppe for det. Så havde det været slut. Ja, hvis jeg havde mindre opmærksom, det er ikke til at vide jo. Men sagde du noget, altså forsøgte du på en eller anden måde at sige noget til hende? Altså nu ved jeg godt, at du prøvede at dytte, og hun ikke kunne høre dig, men du havde faktisk heller ikke tænkt at sige et eller andet, altså at hun skulle passe på, eller et eller andet? Nej, men det er lidt svært, fordi jeg oplever det bare ofte. Altså en gang med 3. måned eller sådan noget, så kommer man i en situation, selvfølgelig stor varighed, om det er tæt på, hvor tæt på man er jo. Altså, så hver 3. måned er det noget, der måske er tæt på? Ja, altså ikke nødvendigvis så tæt på der, men det kan godt komme ind i en situation, hvor man tænker, det går rimelig galt. Altså. Du er jo selv far til 2 børn, som meget snart måske begynder at bevæge sig ude i trafikken. Ja. Og med den erfaring, du har som chauffør, hvordan har du det så med det? Ja, det har jeg ikke godt med. Altså, også grunden til, at egentlig grunden til, at opslaget blev delt, det er jo selvfølgelig, fordi mange forældre kan få relateret sig til det. Samtidig så også mange chauffører, der relaterer sig til, at man sidder i skelet. Og dem, der måske ikke har læst det Facebook-opslag, hvad er det, du gerne, hvad er det sådan helt konkret, du godt kunne tænke dig, hvad er opråbet, hvad handler det om? Jamen altså, det er hensyn. Det er mere hensyn til hinanden, og den med at have musik i ørerne, den er så også vigtig. Så man skal lade være med at have det musik i ørerne? Jeg mener ikke decideret, at man skal lade være. Måske man burde bare have det ene øreåben i hvert fald. Det er mit opråb til det. Ja. Ellers så skal man i hvert fald være opmærksom på, at man ikke kan se bagud, når man rider på cykel. Ja. Og det opråb og den opfordring er hermed givet videre. Tusind tak, Michael.